Tobias, er du det, man vil kalde decideret ørn i et køkken? Er du en typen, der har en signaturret, så når der kommer gæster hjemme hos dig, så skal der satme konkurreres? Nej, jeg har smidt mit spisebord ud, for jeg får alligevel ikke gæster til spisning. Du kender ikke nogen, der gider at komme til spisning? Nej, jeg kan godt finde ud af at lave mad, men jeg gør det ikke rigtigt. Er du så typen, der følger med, når der er madprogrammer i fjernsynet? Hvis jeg ikke kan finde fjernbetjeningen, har lidt tømmermænd, kan jeg da måske godt. Okay. Kender du brødrene Price? Ja. Ja, dem kender du godt. De har fået det seneste program i deres program rækker af fjernsynsprogrammer. Det hedder Price inviterer. Ja. Så det er en Adam eller James Price, en af brødrene, som står i et køkken, og så får de besøg af en kendt gæst, der så er inde for at lave en ret. Mm-hmm. Gæsten skal lave retten, og det samme skal Adam eller James Price. Og så giver den de så samme ret? Ja, den samme ret. Okay. Så laver de bare hver deres, hvad kan man sige, point of view på retten. Ja. Ikke? Og i et af de programmer, der er blevet vist for nylig, der var det en af deres madkollegaer, Claus Meyer, der var inde. Ja. Jeg skal sætte med love for, at det var en snakkenlysten gæst. Claus Meyer er den perfekte gæst herinde. Der sker bare det i det her program, som om, og det kan du være med til at vurdere, nu kan du se klippet, Tobias, at det virker ligesom om, at Claus Meyer han har glemt, hvem der egentlig er vært på programmet, og hvad det er, lejen går ud på. Det er som om, nu har jeg fået taletid i fjernsynet, ja. Det er som om, jeg har da også været tv-kok en gang. Det er der som om, at nu skal jeg sætme lige fylde de her 25 minutter ud med min håb og bisk. Så er der showdown. Må jeg dele en lille jomfruhummer erfaring med dig? Ja. Sådan, så der bliver kontakt imellem fedtstoffet. Så får man altså en dybere og sødligere, og i frugten så giver det også en lille smule viskositet. Ja. Jeg har kommet lidt tomatpuré ned i. Bare lige ristet igennem. Balsamisk æbleeddike. Ja. Det sureste på alkoholiske. Altså nu kommer der så cideren her, kommer på som det næste. Og så kommer vandet til sidst, ikke? Ja. Krydderurter på. Ja. Skaldyr og frugter bliver ligesom for endimensionelt. Og hver af disse krydderurter indeholder jo hundredvis af aromatiske komponenter. Så en suppe med en suppevæske, der har været nede i at afgive sin kvalitet. En suppe, der bare er kogt på væske og de der mere grove ingredienser, ikke? Og så skal det have lov til at stå og simre en halv time. Ja. Der sidder enormt meget kraft i maven, som det her jo rent faktisk er, safterne fra. Man skulle virkelig være meget, meget rig på jomfruhummerhaler, hvis man pumper det med suppen. Ja. Så vi er nødt til at gøre noget ved dem her. Det er jo, det er jo den sure pligt, man har her i dag. Jeg elsker at snakke om mad. Ja. Ej, han hedder ham. Jeg tror du det? Han hedder ham i hvert fald lige 25 minutter, det her program var. Ja. Hvis han hedder ham, er han nok ikke inviteret ham ind, jo. Nej, det kan man sige. Men det er jo en stor... Altså, så tænker jeg, det ved jeg godt. Jeg kan også godt finde at lave mad. Ja. Ideen er jo, som sagt, Tobias, i det her program, at Adam Price jo så ligesom også skal i gang. Og lad os da prøve at se, om man overhovedet kom i gang med at fuldføre samme ret i netop dette brødrene Price inviterer program. Og her så skaldyrsolien. Saftevand i min barndom, Adam, det var postevand, lageredike og sukker. Hvor varm er din ovn? 240 grader. God overvarme, ikke? Endelig god overvarme. Kan der så rofyldt være, hvis de blev gennemstægte, før de blev gyldne på toppen? Ja,